Det lyder vældig, vældig smukt, når Anders Fogh Rasmussen taler om alt det, der er efterlyst fra alle sider, fra forældre og pædagoger. Men det, der er det helt afgørende problem, det er, at indtil nu, de sidste 3 år, der har man gjort nøjagtigt det modsatte. Man har gjort daginstitutionerne dyrere, man har presset kommunerne til at forhøje taksterne, fordi de ikke har haft indtægter fra anden side tilstrækkeligt til at løse deres opgaver, og man har faktisk skåret mange 100 millioner kroner ned på servicen, ned på bemandingen i vores daginstitutioner. Og problemet med alle regeringens løfter i den her sag, det er, at der er ikke nogen sammenhæng mellem mål og midler. Den meget snævre samlede ramme for udgifterne, som man har lagt sig fast på langt ude i fremtiden, 0,5% om året, den vil forhindre, at de løfter, vi hørte før på ældreområdet, de løfter, vi hører nu om bedre behandling af børn i daginstitutioner, at de nogensinde kan indfries. Og Anders Fogh, du får en replik. Jamen, det sidste er jo helt forkert. Vi har jo netop vist, hvordan vi ved at have en beskeden vækst i det offentlige forbrug hvert år på 0,5%, får en 2 milliarder kroner ekstra hvert år, og vi har vist vælgerne i vores valgprogram nøjagtigt, hvordan vi vil bruge den vækst i de kommende år. Og der er netop plads til, at vi både kan gøre noget for de ældre, men også at vi kan forbedre vilkårene for børnefamilierne. Jeg vil godt lige gøre opmærksom på, at det var faktisk sådan, at daginstitutionstaksterne de steg stærkere, mens I havde regering, end de har gjort i den tid, vi har haft regering. Men lad os nu se fremad. Og der synes jeg, det væsentlige det er, at vi også får afsat nogle penge til at sikre en bedre kvalitet i børnepasning i daginstitutionerne. Mogens Lykketoft, du får også et halvt minut. Værsgo. Jo, men det er jo en mærkelig omvej, Anders Fogh Rasmussen går. De første 3 år er der skåret ned i indsatsen per ældre, der skal have hjemmehjælp. Der er skåret ned i pædagogbemandingen per børn, der er i daginstitution. Og det er der jo selvfølgelig, fordi de samlede rammer for de kommuner, der skal indfri alle de løfter, som vi gerne vil have indfriet på Christiansborg, de er blevet smallere, de er ikke blevet bredere. Og med den udvikling i befolkningen, dyrere årgange, flere ældre osv., som vi kan se foran os, der er der simpelthen ikke plads til de forbedringer, Anders Fogh Rasmussen står og lover her og nu i den målsætning for økonomien, han stiller op.